Her i december måned, der flyder det med julemagasiner, som er fyldt med dårlige forbilleder for almindelige danskere. Her der kommer en sang til de midaldrende mænd i Danmark. Den hedder Julemanden og Blodproppen. Tog slæden på arbejde og spiste fyd. Nisse, der var så glad. Med fedt og kanel, det flød rundt i hans arterier, som også blev befæstet med kolibakterier. Det der koli er et af de der slags køkkenuheld som hænder, når nisse mor hun ikke vasker hænder. Ja, for julemandens gode hjerte har sagt stop. Ja, for julemanden han har fået en blodprop. Den grønne legetøjsproduktion er sat til et stop, og nisserne er sendt i akutjob. Nu sidder nisse mor og snøfter og lytter til Hannebol og savner alt den lækre koldeste rol. Men det sidste julelys er slukket, og slæden er parkeret, og rensdyret Rudolf, han er parteret. Ja, for julemanden.